så allesammen! Velkommen tilbage til en helt ny YouTube-video. Alexander Loke på YouTube. Landstævne 2022 vlog. Alexander Loke. Vi er til landstævne. Alexander Loke. Alexander Loke YouTube. Fuck man, jeg håber ikke vi får opmærksomhed. Så der plejer at score bitches. Det er vigtigt, at du filmer menneskerne, der kigger på. Alexander Loke YouTube. Woo! Yo! No, den. Yo! Yo! Musikvideo, musikvideo. Lad os holde musikvideo. Og jokes aside, så er vi jo faktisk ved landstævnet 2022. Nej, kan vi ikke bare rulle nu af her, hvor folk så bare... Okay, kort opdatering fra landstævnet her. Vi er lige blevet færdige med noget grineren drengefis. Okay, taste test. 3. Pastaen er altså vildt god. Okay, 5. 5 ud af 10. 5 ud af 10? Ja, ja, ikke? Det er sådan, at vi skal have, så vi har pænt god plads. 6 ud af 10. 4 ud af 10. Hvordan ser du 4 ud af 10? Den er ærlig fucking god. Kan man se mig lige nu? Det er det. Okay, skal jeg lave taste test? Skal jeg lave taste test? Okay. Du giver min ærlige mening, min ærlige mening. Prøv lige. Ærlig mening. Kødsovsen. Den er sådan lidt... Herovre. Kødsovsen, den er sådan lidt følelser i gang i min mund. Lidt chicken spicy. Lidt salty. The peppery, det er lidt saucy. Sådan, jeg tror ikke, den er 7,5 ud af 10. 8 ud af 10. Bedre end på efterskolen. Pastaen er lidt lort. Den får en 3 ud af 10. Må se, hvor mange mennesker er det. Frisk frugt. 8 ud af 10. Okay. Det er en bøje. Sigt. 4 ud af 10. Smart bedre. Vandet er 4 ud af 10. Skal I prøve at sige, det er nice? Skal I prøve at sige, det er nice? Det er det ikke. Hvad gør du ved dig? Vi lige får vores landstævnetøj på, og vi er helt varme på mere gymnastik! Mere gymnastik! Anna Fee! Nej, det er mig. Hvad så vlog, squad? Dag 2. Er i gang. Hvad er det, vi skal lave nu, Mark? Jeg har ingen idé. Vi skal lave vrede drenge nu. Woo! Okay, hvad så vlog squad? Hello vlog! Okay! Okay! Okay, så vi har lige lavet det er stadig dag 2, vi har lige lavet drengeting. Vejret er meget bedre i dag. Vi skal til at lave noget fælles nu igen. Jeg kan lige vise, hvordan det ser ud lige nu. Det er ret lækkert. Prøv at se, hvor lækkert det er i dag. Woohoo! Jim, Mort. Vi står nu her. DM efter skoleskaberne i Partners. I altså, vil du vise mig hvad handler Partners om? Vi har spillet det én gang før. Men det er Ludo. Avanceret Ludo. Det er vildt fancy, og vi vinder. Men prøv at se, hvor mange spillere. Er du klar, altså? Hvem vinder det? Jeg bliver lidt begejstret. Så nu der har vi lige været i Netto. Og købe is og tandbørste. Glæder du dig, Astrid? Ja! Til aftensmad! Wow! Okay, hvad så? Okay, nej, det er faktisk lidt kringende, er det ikke? Hvis folk... Nej, der er ikke. Okay, hvad så sammen, så der er fuldkommen kaos i badene? Det her, det er vores bade, og der står rynke. Tredje dagen, det er fandme lækker. Lækker vær igen i dag. Vi får vildt god frokost. Lækker vær, lækker dreng. Så lige nu, der sidder vi igen her til landstævnet, og vi sidder pause. Yeah. Og vi skal til at gå det igennem lige fra start til. Yeah. Vi har lært en masse. Få noget filmordene hurtigt. Ja. Yeah. Filmordene hurtigt. Ja. Så status er lige nu, at det er fucking døende sol.
og vi er i gang med at øve herude. Så nu må du godt sige hej. Hej. Hej, hej. Sæt lidt højt. Vi laver landstævne. Vi har slået telt op. Det er godt at vide. Så vi sidder lige nu er der banesol udenfor. Og folk rammer ved at dø med sådan der. Stadig dag 3. Og det er ret hårdt, men det er ret hyggeligt. Der er ret mange mennesker med ret lidt tøj på, så vi overlever. Og vi skal videre nu, tror jeg. Nej. Jo. Hej, hej. Vi er pt. Ved at dø, så det er altid noget. Men, nu, han er slip. Men vi klarer det. Woo! Nordfin svømmer. Er der pizza, eller hvad? Der er fandme pizza. Der er fandme pizza. Let's go! Start på dag 4. Selvfølgelig mere gymnastik og mere partners. Det bliver mega hyggeligt, tror jeg. Men der er rigtig mange mennesker. MILFs kommer i dag. Der kommer MILF. Hvorfor er det lige ved at gå galt i det? Ja. Nej, jeg er så lykke. Altså, pose for en kæmmer. Åh, det er fandme her, Og vi skal lige have på 0. What's up, YouTube? It's day 5. Det er dagen med generalprøve, og så hopper vi selvfølgelig i tv klokken 19.45. Hvad så? Hvad sker der lige nu, Asta? Hvad står vi i regnen? Ja, så jeg gider ikke mere. Der går kæmpe mænd rundt. Der var nogen, der havde overskidt alle toilettene. Glæder vi os til opvisningen? Generalprøve? Altså, det regner. Jeg bliver. Jeg glæder mig, mor. Jeg glæder mig til, at du skal se mig i tv. Det har regnet sygt meget, så vi er alle sammen fucking våde, og vi har ikke nogen præsending. Vi er lige færdige med generalprøven, og det ser godt ud. Det regner rigtig meget lige nu. Det skulle ikke gå i aften, fordi så kan vi lave spring. Lige nu kan vi ikke lave spring, når det regner, fordi det er for farligt. Så ja. Det skal nok blive godt. 1945. Øj, vi skal lige. Du sagde, at det regnede for meget. Kan vi simpelthen, vi lavede generalprøven, og så nu er vi fandme tilbage. Og så skal vi først tilbage, nej. Og så skal vi først tilbage på stadion ved aftensmad. Så nu skal vi bare chinchille her. Hej. Øj, det er ikke første gang, jeg rammer Ida i munden. Jo. Nej. Okay, vi er lige mødt op på stadion. Nu skal vi... vi er klædt om og sådan noget. Fedt noget. Og nu skal vi... nu står vi og venter på, folk kommer ind. Hvad for nogle folk er der? Der er
tilskuere. Der har vi en efterskole, som vi ikke rigtig kender. Ja. Derinde i det der lille lortetal. Så hvad sker der lige nu? Okay, så første opvisning done. Ret midt, det vil sige. Måske 50% af hvad vi kan, stemmer jeg for, tror jeg det er. Nej, mere end 50%. Så lad os sige 73. Ej, fordi jeg godt kan lide 73. 73% af hvad vi rigtig kan. Undskyld, Vesterlund, bro. I er lort. I er lort. I er absolut trash. I er vildt dogwater. I er fuldkommen smidt på tagranden, trådt på, beskidt, samlet op, ikke ind i vaskeren, tørret, og så brugt igen. Fuck, hvor I slidte. Nå. Det var den første opvisning, og det var egentlig... Det var sådan, det var. Nu gør det hurtigere, bis gør det hurtigere. Okay, så er vi på dag 6, og vi har to opvisninger i dag, og sidste overnatning i dag. Det kan godt være i dag igen, masser af mennesker, smukke unge mennesker, glade mennesker. Ja, jeg prøver at holde jer opdateret. Bro, jeg hader bare folk, der hedder Emilie. Så. Go Toby, go Toby. Anden opvisning, woohoo! Ikke også? Chopping, er du klar? Ja, det er fucking varmt. Det bliver så varmt. Det er pissvarmt i dag, så vi står lidt og hedder. Så er vi lige blevet færdige med, Marty. Vi blev færdige med vores anden opvisning, og anden hvordan sidste gik det, det gik super godt. Ja, det er godt, du. Mm. Nu står vi og drikker juice. Æblejuice. Jeg spiser jeres æblejuice. Æblejuice. Og den sidste opvisning. Officielt færdig. Altså ikke helt. Officielt færdig med vores sidste opvisning. Sidste opvisning. I morgen der har vi afslutningsshow. Se væk fra det. Så er det sidste gang vi laver vores dans The Dance. Nogensinde. Det har været sejt. Det har været godt. Det har været hyggeligt. Det har været varmt, og det har været... Woo! 2, 1... L-2022! Woohoo! Ah! Hey, hey, hey! Mål! Skal vi have fart på mål? Walk with that. Walk with it. Hvilken dag er det i dag? Hvilken dag er det i dag, Mort? Jeg ved ikke. Se eller andet. Det er sidste dagen. Ja. Sidste dagen. Are we ready to rumble? Fucking autist. Jeg lover jer, folkens. Han er rigtig flink i virkeligheden. Asger Sørup Andersen. God karakter, god familie. Han er fra Humlebæk. Masser af penge. Han er så single, som det kan være. Han træner. Han kan godt lide gymnastik. Han er sådan semi-professionel til fodbold. Mort, kom nu, Mort. Kom nu, Mort. Mort, han skal hit the wow, men Mort gider ikke at hit the wow. Nej.
Hit the wall, hit the wall. For vlogging, Mort. En gang. Ja, jeg er ikke sætter. Men en gang, Mort. Du kommer ikke til at se de her mennesker igen. Det er med pacifarm på, altså stak. Kom nu, Mort. For helvede, Mort. Det er med pacifarm på, altså stak. Så status er lige nu, at, at vi er i gang med afslutningsshowet, hvilket ikke er vores serie, men bare et afslutningsshow. Og den er ret lort, men der er alt for mange mennesker for at se, hvor lort den er. Ja, det skal nok blive spændende. Det ser faktisk lidt stil ud. Jeg kan lige hurtigt filme det. Musikken er der høj. Og må jeg ikke bare i forhold til alle jer fri ved krigen og komme til et helt fremmed land? Landstævne 2022, officielt slut. Vi har lavet afslutningsshow, vi har lavet danse, vi har hygget, vi har grint, vi har grædt. Nej, det har vi ikke. Jo, vi har. Nej, vi har ikke. Jo, vi har. Har du? Jo, vi har. Jeg har. Ida har grædt. Men det er også bare Ida. Kan man sige. I hvert fald, så var det det, og nu er det bare hjem. Så jeg laver lige en lidt bedre outro lige om lidt, men den kommer så nu, kan man sige for jer, men den kommer ikke nu for mig, fordi jeg skal lige gå derover. Hvorfor falder hun ikke? Det er Mort's numsehul. Vi er hjemme. Kom, Mort, prøv lige at vise dig. Jeg glemte simpelthen at filme en outro. Det er min fejl, så for mig her, der sidder og redigerer YouTube-video på toilettet, til dig derhjemme, der sidder og ser den, husk at like og subscribe, og Landstævne 2022 vlog. Over and out.